Hej min ven. For et stykke tid siden, så spurgte jeg inde på de sociale medier omkring med, om I ikke kunne give mig nogle gode råd til, hvad jeg skulle begynde at snakke om sådan fremtidsmæssigt. Og der kom nogle forskellige råd, og nogle fif, og en af dem, det var faktisk det her med, Peter, kunne du ikke komme med nogle gode fif til, hvordan man bliver mere motiveret til at træne? Og det kan jeg love dig for, at jeg godt kan, så nu kommer det i dag. Det bliver tre gode råd til, hvordan du finder motivationen frem, til du kommer ud og træner udenfor, uden naturen, eller indenfor i et center. Så, den første råd, det er, at man skal finde sig en træningsmarker. Det, der er rigtig godt ved at have en træningsmarker, det er, at du er forpligtet til at møde op. Det vil sige, at lad os nu antage, at du skal træne hver søndag morgen kl. 9 ude på et stadion, så er du forpligtet til at møde op kl. 9 sammen med din marker, og det gør bare, at din motivationsfaktor stiger, og du har ikke dårlig samvittighed med, at du bliver nødt til at afløse, fordi det gør du forhåbentlig ikke. Fordi du møder op, og så træner jeg sammen i en time, eller hvor lang tid det skal være. Så det er motivationsråd nummer 1. Motivationsråd nummer 2, det er, at man skal huske på, at træningen skal være sjovt og varierende. Fordi hvis du finder ud af, at din træning er sjov og motiverende, det vil sige, at den træningsform, du laver, bliver alsidig. Det vil sige, at den skal være anderledes, så den ikke er alsidig. Den skal være anderledes. Det gør bare det, at din motivationsfaktor stiger rigtig højt også. Og du booster din motivation. Så find noget, som du synes er sjovt, og så gå i gang med det. Tredje motivationsråd til dig, der sidder derude, det er det her med, at man skal huske at finde nogle steder, hvor man kan tracke sin fremskridt. Det vil sige, har du en app, som Endomondo, KeepRunner, alle mulige forskellige trainings, peak apps, et hav af forskellige trainings apps findes der. Hvis du kan finde nogen, som tracker din fremskridt, det gør bare, at du også din motivationsfaktor stiger sindssygt højt. Så det vil sige, tre ting. Find dig en marker at træne med, det er et. To. Træningen skal være varieret. 3. Find dig en træningsapp, som motiverer dig til at komme ud og træne, og så kan du track din fremskridt og se, okay, her om en måned, så kan jeg måske løbe 5 km. Hvad ved jeg? Så 3 gode fif til dig, der er derude. Og lige nu, så blæser du på Olympisk Stadion, så beklager lidt. Lyden er måske lidt dårlig, men sådan er det bare nogle gange. Så jeg ønsker en fantastisk god søndag, og have det nu rigtig godt. Hej.